Holy shit, der er meget sol, mand. Hvad sker der? Jo, så guys, er hjertelig velkommen til dagens vlog. I kan nok til den her vlog her, den er i 4K. Det er jo lidt mærkeligt, for jeg sidder op til at på mit A5100, og det er op til kun 10 bsp. Kvaliteten er heller ikke 4K lige nu, som sådan. Eller, I kan jo se, den er 4K til jer, der sidder på computer. Men jeg mindes om, at det er valentinsdag i dag, og man skal forkæle lidt sig selv en gang imellem. Så jeg oplukker nok en valentinsvlog forleden sammen med Christine, men det var en dag før. Så i dag er det valentinsdag. Jeg er single. Jeg skal forkæle mig selv. Valentinsdag forkælelse. Så jeg tænker, vi hopper ind på en Starbucks eller sådan noget der, så kan vi lige unboxe den derinde og sætte det op og sådan noget der. Alright, hvad så guys? Jeg sidder lige på Starbucks lige nu og lige får mig sådan en Mango Passion her. Jeg har et nyt kamera her. Hvad hedder det? Folk tænker nok, jeg kan holde et kamera. Holde et stort kamera, men husk, hvad det er kamera. Det er fordi, det her kamera, det er basically en opgradering af det der. Så det her flipskærm, mic input, 4K, helt lort. Det skulle gerne være det perfekte vlogging kamera det her. Folk lige kigger lidt sjovt, men når man ikke vant til YouTube eller andet. Og på ydersiden ligner det bare et helt normalt 6400, men flipskærm på. Den sidder lidt mærkeligt, og det er fordi, der er den her, der gør sådan, den ikke kan komme helt over. Så det er faktisk sjovt, men jeg tror, det bliver fedt at vlogge med det her. Nu er spørgsmålet så, man kan ikke få en mic på her, men jeg har noget med i tasken. Jeg har sådan en her. Hvis I går ud af det her, så er det en kamera cage. Så ved jeg så ikke, om den passer den her, fordi det er jo så et nyt kamera. Og så kan man tage sin mic ovenpå. Det er jo bare sådan noget, man kan ikke helt se skærm herfra. Men det er egentlig også bare sådan, at man kan se, at man er i fokus eller ej, så det er faktisk pisse meget. Så jeg tror faktisk, at jeg vil hoppe over på det kamera her engang, og så kan I lige se kvaliteten af det, fordi det skulle altså bare være top notch. Sådan der, så er kameraet sat op nu, og jeg tror, at kvaliteten er blevet lige tak bedre i hvert fald. I ser det, der er lidt øvelig op i 20 her, men der er bare kameraet, så det er den cropper i 4K. Det er selvfølgelig nederen, men 4K det er lækkert, og jeg har sådan en mikrofon her, jeg kan snakke ind i. Det føles bare rigtigt, så det virker som en fed setup der, jeg kan se, at jeg er sat i fokus, og jeg glæder mig til at komme i gang med det kamera her. Det er ikke lige så kompakt som det her, men det er også et rigtig godt alternativ det her, hvis der man godt vil bare begynde at blogge i indtaget, men hvis man er en af de store drenge, og hvis man godt vil ligne en af de store drenge som mig, så så ser det altså vildt ud det her. Det må jeg sige. Sådan der, mand. Så man kommer ud, og ej, det er sgu den cropper så meget. Kommer ikke så meget med, men det er sådan set også fint nok. Det er 4K, så det er altid noget. Men det er virkelig ikke med den flipskærm der, man slikker sig. Altså, den er lidt dækket, men så igen ikke, fordi man har den sådan lidt under, så man kigger sådan altid lidt over. Jeg skulle sige, den er top notch, den er indtil videre. Planen den er nu, at jeg skal ned til Oxford Street Circus. Så skal jeg til noget, der hedder Peckham, fordi jeg havde den der opgave fra i går, som jeg nok skulle have lavet, fordi ja, det var den opgave, jeg fik af min chef, men så fordi jeg godt var sammen med Christine den dag, så fordi hun lige var i London der. Men jeg så ikke til Peckham der, men det gør jeg så nu, så jeg skal til Peckham, tage en masse billeder, som jeg kan vise ham der min chef i morgen. Der er ikke så meget, jeg skal i dag, så det kan være, at jeg skal mødes med Axel senere, fordi Axel han har fået videre, at Mark sidder derhjemme og laver lektier i dag, så det kan være, jeg skal chille lidt med ham, det ved jeg ikke. Der sidder nogle fugle oppe i det træ der. Hvor kraftigt lige en, der skider op på mit hoved. Hvad sker der? Fuck, der sidder også mange deroppe, mand. Der er bare skidt i hovedet af en fugl. Hvad? Godt, så jeg har snakket med Axel, og vi skal ind og have noget frokost nu her. Jeg har taget noget bedre rundt omkring i Peckham. Det var sgu lidt spøjs sted at løbe rundt der. Det var faktisk ikke gøjsen, for jeg troede ikke rigtig at være der, for at sige det helt vildt. Jeg er på indspillet noget frokost med Axel nu, så jeg skal mødes med ham inde på Charing Cross, fordi det var main point, hvor vi mødes, som altid. Hvad så? Så Axel, har du lige købt den der? Jeg har lige købt den her, separately. Nice. Vi lærer med at få noget frokost her, og det er sådan set meget lækkert. Vi har lige bestilt noget, det er lidt halvdyrt, fordi jeg gav sådan en boks med noget sjov kylling og sådan noget ris, det gav et eller andet. 6,5 pund eller sådan noget. Nej, 7 pund. For en small box, så det lyder lidt dyrt, men det ligger da også lige midt i det hele. Men jeg har fået min mad nu, og den er sådan, jeg kan vide sådan, hvor meget 7 pund på det her. Måske lige overkendt. Så vi er på vej op til en McDonald's, ikke også? Ja, McDonald's. Jeg skal lige have en lille McFlurry til lige at ja. Jo, lige til at skylle ned på. Og med mobile. Kan nogen forklare, hvorfor en McFlurry kan koste så lidt? Det er jo ikke meningen, det der. Det er sgu sådan en full size McFlurry her, til et pund. Nå, den halve krone, hvad sker der? Det gør sådan 22 derhjemme. Ja. Står du der, Axel? Nej. Kan man lige sådan gøre det med brillen? Jeg kom hjem for lidt tid siden med Richter, han er lige kommet hjem. Du er så fint i tøjet, Richter. Jeg prøver at skifte, men men det kan du ikke få lov til. Nej. Skal vi ikke tage ud og købe ind senere? Nogle snacks eller sådan noget? Noget fakt? Jeg har sagt jo. Ja, jeg troede bare, du var svær at opvise, okay? I orden, så. Altså, I ser uncomfortable om kun. Jo, hvad så sammen? Jeg er lige stået op, og jeg skal ud på det der arbejde i dag, men jeg skal fremvise de der billeder, jeg har taget de sidste 2 dage. Jeg har ikke taget så mange, så det er ikke så godt igen. Men jeg prøver faktisk lige at vlogge med den her linse i stedet for, fordi jeg tænkte, den anden, den er white, og den er nice. Og jeg tænkte lige, det kunne være sjovt at op til med den her, fordi den kan jeg
zoome på, kan man sige, alle mine urenheder. Måske ikke så godt, den er så tæt på, fordi det er 4K og sådan noget, det gider man ikke. Jeg ved sgu ikke, om der skal være spændende i dag. Jeg tager i hvert fald kameraet med, fordi en gang i aften, der har vi planer om, at vi skal ud i byen. Måske have en lille bajer, sådan noget. Det er jo fredag i dag, så man skal lige holde lidt fyraftensagtigt noget. Så det er lidt plan i dag. Jeg møder op ude på arbejde, så bare for at vide, at jeg skulle tage ud. Så kom jeg op, og så sagde han, nå, men jeg er egentlig regnet med at se dig i dag. Hvad hedder det? Kan du ikke gå ud og så tage nogle flere billeder, og så komme igen lidt senere? Og så tror jeg ikke, han regner med, at jeg kommer igen senere. Så det, jeg faktisk tænkte på, det var faktisk, det er måske lidt snyder, jeg bare kan, sådan, kan gå rundt og lave ingenting rundt i London, men det er faktisk griner nok, så jeg klarer det ikke. Hvad hedder det? Jeg tænker faktisk at tage til YouTube London, fordi de har sådan et YouTube space over. Jeg ved, der er mange også andre danske YouTubere, der har været der. Det er sådan lidt en klassisk ting at være der, når man er YouTuber, men jeg tænkte at tage det ud, for jeg har ikke set. Og det kan godt være, der er noget spændende derude, måske nogle folk at snakke med et eller andet. Jeg ved sgu ikke helt, men jeg tager det ud, se hvad det er. Ellers, jeg har min barber med og min kamera, så måske så går det, måske så går det ikke. Så jeg tænkte ellers bare, ja, så kan jeg sidde derude og så lave et eller andet. I hvert fald, så tænker jeg hoppe derud, så der er lidt langt hen, men jeg finder ud af det. Jeg smider kameraet tilbage i tasken, fordi det er lidt stort her rundt med. Så hvis jeg ikke lige opdaterer på vejen derhen, så then you know why. Okay, jeg har prøvet at komme ind på det der YouTube space der, men man skal bare signe et eller andet op ind på deres hjemmeside, så igennem nogle test, og man skal alle mulige instrukser for at bruge nogle studier derop. Så man kunne bare ikke bare komme ind og besøge det, hvilket er lidt mærkeligt, fordi jeg vil godt lige se, hvad det handler om og hvad det går ud på. Så der kommer jeg ikke ind i dag. Men Google Hovedhotel lige her, det er fandme noget af en bygning. Så det er noget af en bygning, men jeg kommer bare ikke ind i det YouTube space her i dag, fordi man skal bare klire noget inden. Så hvis der er nogen af jer YouTubers, der kan være herover, det kan bare ikke passe, man bare ikke bare kan komme ind og kigge det, men det var bare, de åbenbart lavede det, så det er sådan et sted, hvor man sådan skal arbejde, og man skal sådan det ene og det andet, så det var ikke noget, man bare kan komme ind og se. Det er lidt nedtur, for det gad jeg ellers gerne. Jeg tænker, jeg er nærmest at hoppe over i noget Supreme Store, fordi der er mange, der siger, Jax, besøg Supreme-butikken, fordi jeg har lagt et billede op på Instagram. Så det tænker jeg, at hoppe ind og så lige bare lige se, hvad der går ud på, så kan der også være, at jeg køber noget, det ved jeg ikke. Kom ind på, det er fedt jo, det ved man ikke. Det indtryk, jeg har fået af London, det er, at før jeg tog ind, det var, at man kunne komme ind og købe alle mulige fedt ting, og der bare det ene eller andet. Men sådan lidt, ja, man kan få mange ting, og de har stort udvalg, men priserne, de er ligesom på nettet. Så hvis du godt ved, hvad du har, så er der ikke nogen grund til at tage til London, for du får ikke bedre priser, når du har bare stadig udvalg. Så hvis du gerne vil prøve tøj for eksempel fra nogle mærker, bestemte mærker, og du er med på at give fuld pris for det, så kan man godt tage til London. Men ellers er der ikke rigtig nogen grund til det. Okay, jeg prøvede på at gå ind i Supreme-butikken tidligere, men den er nok bare lukket. Det ved jeg ikke, hvorfor. Det er nok fordi, der er en ved at få ny sæson, så det kunne mange af jer, der kan se videoen, godt sige til mig, men så er det for sent nu. Jeg prøvede også at gå ind i Palace, men det kunne man nok heller ikke. Det er først den 22. tror jeg, der dropper ny kollektion. Så det kan være, at vi skal det senere. Det tiden vi er herovre, vi er trods alt helt over til den 1. marts, så der er rigeligt med tid. Supreme og Palace er så lukket, så det er lidt en nedtur. Så hvis der er nogen af jer, der er henne i ferien herovre, så er det lidt nedere, fordi det er sådan, der er vinterferie nu for nogen. Der er vinterferie for mig i næste uge, hvilket der så alligevel ikke er, fordi jeg er herovre. Så, men ja. Jeg er infiltreret fjenden. Oh shit. Prøv lige at se, jeg ligner sådan en, der lige er blevet konfirmeret. Hvad så, boys? Skal vi til begravelse? Synes du, vi skal det? Nej. Nå. Men i hvert fald, så skal jeg til vi skal have noget fish and chips. Eller det er det, vi skulle til start med. Vi skal på pub i aften. Måske. Det finder vi ud af. Det er jo ikke en studietur i weekenderne, så. Skal vi lige ud have noget med, og så skal vi lige mødes med klassen bagefter, så skal vi bare hygge. Og derfor tager jeg kamera med, fordi det vil jeg helst ikke smadre sammen. Jeg vil ikke gå rundt med min taske. Jeg vil kun gå rundt med den her. Så all good. I hvert fald, guys. Har du noget at sige, Frederik? Jeg tager kame med. Tager du kame? Nej, jeg tager kame med. Et pus. Smort. Var du sød. Tak. Vi har været i byen. Vi har lige fået en vand med byg. Og havde det malt? Eller sådan noget. Gær. Gær, ja, noget gær, noget byg og noget vand blandet sammen. Hvad smagte det af? Det var jo vand, I gør, men det smagte fandme af øl. Ja, det er jo vand, der er gæret. Nej, det ved jeg ikke. Det vil også være lidt skamfuldt at kalde det øl. Det vil jeg sgu, så. Der står ikke Carlsberg på. Men i hvert fald, jeg tror, jeg hopper i seng nu, og vi hopper. Han er helt nede med det der, jeg siger i hvert fald hele tiden. Og jeg bare, det ser jo meget, det ved jeg ikke engang selv. Det er kraftedeme sjovt. Hvorfor er det sjovt? Men i hvert fald, Hvad mener du? Hvad er sjovt? Ja, jeg kan fornemme det. Hvad siger du, min ven? Ikke noget. Ej, sidder du til hentai? Hvad fanden? Jeg sidder faktisk inde i en Apple-butik lige nu, sjovt nok, og jeg sidder sammen med Søren. Så det er lækkert, men jeg har lige købt noget inde i Apple-butikken, og det er ikke en iPhone. Det er sådan en lille SSD her, og så tænker jeg ikke, hvorfor jeg skal bruge den, og det er sådan, at så man har ligesom lidt ekstra plads til at have med rundt, og så man sådan kan flytte filer fra computer til computer. Jeg tror også, jeg kommer til at have en Windows-installation på den, fordi jeg reinstallerer tit min computer og sådan noget der, og så jeg kan tage den med rundt til kammerater, og så reinstallere Windows derpå. Men som I kan se, så er boksen ikke særlig stor, og det er altså fordi, den er så lille her. Det var altså Fæv, der viste mig. Han har købt en på Black Friday, tror jeg. Oh. Der var et lille kabel med, fordi det er USB-C, så det er lækkert. Det har min laptop også, og det har mange computer også, så
Men se, den her lille bad boy her, og den er altså ikke helt dum. 500 GB på sådan en lille en her. Jeg tror, det er en NVMe, kunne jeg næsten forestille mig derinde i, men jeg ved det sgu ikke. Nej, det kan den nok ikke, fordi den skal bruge strøm, så vidt jeg ved. Den slutter bare til sådan her, og den er 200 IQ, fordi den fylder ikke noget. Jeg tror, den vejer. Hvor meget vejer den? Den vejer måske 50 gram, tror jeg. Står der nogle steder på den? Hvor meget tror du, cirka den vejer? Det er svært at sige, den vejer nok. En mælkesnit. Halvanden mælkesnit. Der er ikke meget galt. Der er ikke meget galt. Ja, halvanden mælkesnit er det, vi siger. Hvem er der ringer? Det er min far. Halvanden mælkesnit, det er det, vi vejer den til. Så den er dope, den skal have ned i tasken, og den kan have næsten også med i lommen, så det er vold nice. Hallo? Hej. Jeg fandt Tore. Så skal vi lige celebrate at købe en Louis Vuitton-taske til 20.000 kroner, bare for sjov? Jeg synes, det er meget sjovt. Synes du det? Mm. Jamen, jeg tænkte også sådan, da jeg sagde det, tænkte jeg også sådan, haha, ind i hovedet selvfølgelig. Det var også det, jeg gjorde. Og vi er inde i det der Selfridge lige nu, og vi er i elektronikafdelingen. Det er ret dyrt, alt det tøj der herinde. Det er sådan noget, alle de der mærkevarer der. Det koster sådan 1000 kroner bare for en t-shirt, så det er ikke lige os, men der er meget elektronik herinde. Men det er også bare normale priser, så det er sådan lidt, det er lidt med. Hvad siger du, Søren? Jeg siger, den kan du godt købe. Koster de bare sådan jævnt meget her på sådan her. Bare på wifi-versionen er der 770 pund, og næsten 900 pund for, eller over 900 pund for den med 4G. Jeg tror næsten, jeg skulle have den med 4G, hvis der var noget, så kunne jeg smide et ekstra SIM-kort i, og så bruge den sådan lidt mere on the go. Men det er sgu ikke sådan. Eller jeg skal nok ikke købe den her, fordi jeg kan få det sådan 100-200 pund billigere derhjemme. Så du kan godt videre vente på leveringen. Og du var ved skavsen. Det var jeg set mig noget, det var faktisk en iPad, der bare ser nogenlunde godt ud i forhold til de andre. Det er en af de pæne til noget. Ja, for satan. Så var det ikke lige noget med sådan en mekanisk keyboard her til at sidde og spille Fortnite på? Det er fandme mekanisk, man. Prøv lige over, at jeg sidder og spiller på den. Hvad så, Søren? Hvor er vi henne? Jamen, vi sidder lige nu på Nando's. Nando's, og vi får en... der er gratis solvand. Eller ikke gratis solvand. Solvand er libitum. Det koster sådan 3 pund eller sådan noget der. Så har jeg selv bestilt en halv kylling, og så med 2 dishes til. Spicy rice, og så noget... chips. Og noget chips med sådan noget peri salt fis. De har sygt mange dressinger deroppe også, som man bare sådan kan smøre det ind. Jeg gav 14 pund, du gav hvad? Jeg gav 13. 13 eller sådan noget der. Så det er lige under lige omkring 10 kroner minus plus 100 kroner cirka. Så 110 kroner max for en halv kylling med fritter til. Det er ikke helt dumt på en restaurant der med solvand er lige betumt. Med solvand. Så ja. Så for satan, Søren. Så er det for, ikke for sjovt. Så er der lige en halv ørn der, og så er der lige nogle fritter og sådan noget rice til. Det er fandme... Jeg har fået sådan en lille søgning. Vi sidder børger der. Jeg har lige været på toilettet, så jeg er bare klar på en god aften. Vlogger nok ikke så meget mere for i aften, fordi jeg skal ligesom have kameraet i tasken og sådan der. Så ja, men i hvert fald, jeg tror ikke, at der er mere for den her video af, fordi at vi skal til at videre og sådan noget der. Så jeg håber, I nød videoen, og husk at se med andre London Vlogs, hvis I har gjort det. Der er selvfølgelig sådan lige efter videoen her, der er selvfølgelig nogle ting, man lige klikker på, og så kan man se de andre videoer. Ja, ja, de står måske allerede her på skærmen, hvem ved. Så vi ses i min næste video. Hits.